den brief, som jeg fik fra Friis Hansen, har været en god inspiration, fordi den var meget velformuleret, og jeg synes, den sagde noget om, hvilke bord vi faktisk er endt med i dag. Det der gode ord, approacher bordet, altså hvordan man går til bordet eller sidder ved bordet, den der måde, man går ind og ud af bordet på. Og hvis man kigger på formen på benene, så er de faktisk udformet så blødt, som vi overhovedet kunne i forhold til den geometri, der er til rådighed. Det er altid noget specielt arbejde for Friis Hansen, fordi at der både er den tid og det økonomiske råderum til at lave tingene ordentligt. Tingene får lov til at ligge og modne, og hvis der er behov for en prototype, så bliver den lavet, så man springer ligesom ikke nogen stadier over, når man arbejder sammen med Friis Hansen. Og det lægger jeg utrolig meget vægt på, fordi det giver så mange muligheder til at få drejet projekterne derover, hvor de skal være. Bordet sidder du normalt flere end en, fordi du mødes med nogen. Så vi synes, jeg synes bordets navn, Pluralis, er ret godt på den måde. Der er den lille detalje også ved kontrasten, for der er faktisk en ret stor kontrast, når du ser på hele bordet, på hele konstruktionen, at det, der sker imellem bukkene, det er faktisk to, man kan kalde det iskoldt konstruerede sarve. Hvis man går ind fra siden af bordet, så har bordet nogle meget store, bløde rundinger, der møder dig, eller møder stolen, eller møder det, der nu støder mod. Ligegyldigt hvor du approacher bordet, så får du noget blødt, noget velkomment, noget der vil komme dig i møde. Og det har jeg synes var interessant at arbejde med. Det har været mit udgangspunkt for den konkrete form på de her bukke. Jeg hedder Kasper Salto. Jeg er uddannet industriel designer og møbelsnedker.